Jeg er ved at hugge cartouchen til Designmuseum Danmark, og jeg har tidligere lagt nogle videoer op omkring processen og hvordan jeg griber det an. Og det jeg er nået til nu, det er de sidste par millimeter, hvor jeg arbejder mig ind til overfladen. Det vil sige, at jeg har sat alle punkterne med mit punkteringsapparat. Og det jeg så skal i gang med nu, det er at forme. Der anvender jeg en tandmejsel, og det er fordi den har tænder, at det hedder en tandmejsel. Og det den gør i sandstenen, det er, at den tager meget specifikt over et større område, men uden at man risikerer at lave bønner. Fordi efterfølgende, så kommer jeg med min almindelige bredmejsel, og hvis jeg gik på nu et par millimeter før med min almindelige bredmejsel, så ville der være en stor risiko for, at der ville ske noget, nogle ukontrollerede brud, som ville gøre, at jeg ville komme til at fjerne for meget overfladen. Så derfor så starter jeg med at forme med min tandmejsel, og der bruger jeg den indtil, at jeg synes, at det ikke giver mening længere, så går jeg til min bredmejsel. Og det der er i forhold til stenhugning, det er, at det er sådan en god regel, det er, at man bruger altid det største værktøj, så lang tid som muligt. Og tidspunktet, hvor man så går fra et stort værktøj til et mindre værktøj, det afhænger så af, hvor trænet man er, og hvor modig man er. Og, men det er helt klart noget af det, som gør, at man kan sætte sin fart op og sin hurtighed, det er, når man tør gå så langt som muligt med det groveste værktøj. Ja, så noget af det, jeg vil vise nu, det er, hvordan jeg arbejder med det, jeg lige har fortalt om, hvor jeg former med tandmejslen og efterfølgende med bredmejslen. Og som I kan se her på den ene side, der har jeg været både med tandmejsel og bredmejsel. Og det er den her overflade, som jeg efterlader hele den her med, inden jeg bruger værktøjet. Og her ved siden af kan I se, hvordan overfladen på hele overfladen nu ser ud, og hvordan den så bliver arbejdet over til den her mere jævne overflade, hvor jeg efterfølgende går på med håndværktøj, og det kommer til at vise en anden video. Så det er noget af det, som er vigtigt, når man, når man ligesom arbejder videre med den her form, det er, at man får spændt buerne, og man får givet mulighed for i håndhævning at lave de her meget skarpe, afgrænsede arkitektoniske linjer. Og derfor lader jeg også de røde prikker være, som simpelthen bare indikerer for mig, hvor jeg skal tegne med blyant, når jeg så kommer med min håndhævning og skal lave den her afgrænsning fra den ene overflade til den anden. Noget af det, som man bruger nu, det er simpelthen bare ens øjne. Og ens erfaring, formmæssig erfaring i forhold til at samle de her punkter, fordi punkteringsapparatet, det har egentlig hjulpet mig så langt, som det kunne. Så det har det har været en god hjælp til at få sat de her punkter, men det der hjælper mig nu er den erfaring og evne til at måle med mine øjne, som jeg har. Og det er det, der gør, at jeg kan få de sidste ting. Og så kan jeg så sige, at der hvor øjnene slipper op, der kan man bruge sine fingerspidser, for der er faktisk noget, som er rigtig svært for øjnene at se, og det er, når vi er nede under og definerer ting under en millimeter. De der helt, helt subtile spændinger på formen, det kan ens fingerspidser faktisk mærke. Så vil man sige, der hvor øjnene slipper op, der kan man næsten begynde at se, som om man var blind, fordi der må man simpelthen bruge sine fingerspidser. Så det er ikke det stadie, vi er på nu, så nu arbejder jeg først med tandmejsel og så med luftmejsel, og så kan I se og følge med, hvis I har lyst til det. Hej.